Øj, så var ventet på, at jeg var klar. Ja, 100. Det er på igen. Okay, jeg skal nok spille flere. Jeg ved ikke om det bliver. Det er min. Fuck dig, Preben. Skyd Preben. Hey. Ej. Ja! Igen. Kæft, det er bare besværligt. Nej! Jeg har sagt. Starter bare med at køre sig selv ud. Også mange skud med flere gange. Ja, det kan justeres. Ja. Ej, det virker. Ja, igen. Jeg åbner jer totalt. Jeg vil lige have en højre hånd til mig. Ej, fuck. Ej. Hvad er jeg? Så er jeg godt. Nej! Det er det med at skifte rundt, ikke? Det fucker nederen. Ja, Og det er min. Lad min finger være din sted her. Det er ikke. No! Ja! No! Ja! Sådan.